hvordan man lægger og Ja, det var sætter først hår. filmet nu, ikke også? Hvad? De har ikke hørt alt, hvad du sagde. Jeg har først ikke filmet nu. Oh my god, man. Hende der har jeg betalt for, som altid. Og jeg som altid, det gør Ja. kun i går. Hej alle folkens. Nu skal I se, hvordan man rigtig sætter hår. Og hvordan man kan skrue damer. Ja. Jeg skal også få en i billedet. Nej, du skal ikke. Jo, fordi jeg lige klattede dit hår med det her. Ja. Derfor er jeg så smuk altid. Så går man bare i gang. Hvad? Nå, så gør jeg sgu da altid. Og så husk at bruge rigtig meget. Det sætter perfekt. Hvad er der galt, Nana? Hey, du er bare så sød. I lige måde. Tak. Hun siger altid, at jeg er sød. Men det der øjne der, sådan den måde du bare er på, det var så sødt. Hallo Signe, har den her behov i rød? I rød? Ja, og så har jeg den så i den her farve. Er det ikke nice? Hvad synes du? Ja, det er i hvert fald blevet længere. Længere? Ja, fordi jeg jo har haft klattet det. Ej, må jeg ikke lige prøve noget? Hvad? Nej, hvad Jo, laver du? jeg kan bare smøre det ud i... Det er ikke din pande, hva'? Nej! Jeg tager det godt. Ej, det tør jeg ikke. Det skal da med op. Jeg kan ikke finde ud af det. Hvem skal så i byen i dag? Stik mig. Skal jeg så? Det skal jeg. Så skal du købe chips til mig. Jeg skal nok købe nogle chips. Skal vi i byen igen i dag? Ja, fordi vi skal ligesom have en aftensmad, ikke? Jeg skal have chips. Jeg skal ind og købe chips i dag, Brunne. Vi får Du snakker lejerskole. ikke om andet end det der chips. Ja, men det smager så godt. Nej, Og det hende fedt. der har jeg også betalt for, Brunne. Hun er lige stået op. Hvad synes Du du? er sød, Lulu. Hvad synes du? Så godt ud. Tak. Nå, så er det bare med at vokse ud. Ses, folkens. Bye bye.